wenn du mich sehr in der Journal kennst, Spieler, wie Spieler. Let me a survival, let's play. Yeah. I mean, it's good with still so on the net or something like that. They can be great to go on over here. Stop, Messer. An der Attacke. Og i dag skal vi... Vi har desværre ikke fundet nogen hund. Ja. Hvad er så ødelagt Black Market? Hvad er så ødelagt Black Market? Ja, man kunne undskyld alle sammen, men han har ødelagt det. Du kan ikke længere købe tamme hunde og emeraller og græsblokke, som sjovt nok var til en dyr pris, men han lige har ødelagt. han solgte et sharpness 5 for $200, og han så solgte han en græsblok for $60. 40. Nej, det var 60. Nej, det var 40. Kennedy. Det er mig, der fucking lavede det. Det var mig, der kan huske det. Okay, Kenneth, nu skal du lige være en chanter ud igen. Er du klar? Du siger stop. Du kan lige forbi mit stop. Stop, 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 stop. Ej, jeg er ikke sikker på den her. Jeg er sådan en halv mavefornemmelse. Unbreaking 3, Fortune 3 og Efficiency 3. Jeg ved ikke, om man skal bruge Fortune på en skovl til, men... Er det bare mig, eller hver eneste gang, at jeg siger stop, så får du noget godt? Og hver eneste gang, du siger stop, så får jeg noget ekstremt dårligt? Det kaldes venlighed fra min side. Det er fordi, at man skal også opleve modgang i sit liv, Kenneth. Ellers kan man ikke leve et ordentligt liv. Nå, kan man så leve et ordentligt liv, hvis man slet ikke får noget som helst? Medgang! Det kan man jo godt sige, man kan, altså. Jeg mener om, det er længe siden, jeg har brugt snart repareret mine sneakers. Nå, vi skal arbejde på vores hemmelige baser i dag. Ja. Jeg skal først... Jeg ødelagde Black Market. Hvor kom det fra? Jeg ødelagde Black Market. Der kom det igen! og I kan... Eller hemmelige og hemmelige baser, vores baser. Og skal jeg fortælle dig, hvordan det skete? Der var engang en person ved navn Kenneth. Han boede i et hus. Nej, det var ikke sådan, det skete. Og så fik han pludselig en dag lyst til at lave et black market. Og så byggede han det, og så kom der en meget slem dreng ved navn Mads og smadrede det hele, fordi ellers sådan noget måtte der ikke være på en server. Nej, det er ikke det, der skete. Inden det. Kenneth, jeg skal... Mads sagde, Kenneth, jeg vil slet ikke ødelægge noget. Jeg vil bare gerne se det. Altså sagde jeg, med mindre det er åbent for offentligheden, så vil jeg ikke har du ikke sagt noget om. Jo, det sagde jeg. Et halvt minut senere. Destroy! Og han sagde faktisk destroy, den ødelagde det. Du sagde faktisk selv, jeg skulle selv til at ødelægge det, så sagde jeg, okay, så lad os komme over og ødelægge det. Og så sagde du, okay. Ja, men du, jeg blev overtaget af dig, altså. Heldigvis, jeg sidder i gang. Og hvis I undrer jer over, hvorfor... er noget heroppe, så det, der var en eller anden, der havde bygget et hus heroppe. Beklager. Se ødelagde Black Market. Nej, ikke. Nej, Mads ødelagde Black Market. Oh, fuck it. Gå over og bygge på din base. Hvor meget skade det der? Det skade 2,5. Og hvad? Det skade mere, end der står. Bip. Undskyld. Jeg skulle bare teste. Hvad du gør? Hvad du gør? Au. Der er jeg igen. Ups. Nå, jeg skal bygge min base. Hvor skal jeg bygge den henne? Mads, vil du ikke lige vise lidt om mit hus og sådan noget? Nå jo, det kan jeg selvfølgelig godt lige gøre. Er du oppe i det huset? Kan du ikke lige gå op i det, så jeg bygger for mit imens? Ja, jeg skal lige noget. Okay. Ja, jeg kommer lige om lidt. Ups. Nå, men jeg har tænkt mig at bygge en base med sådan en form for redstone kode og sådan noget ting. Hey, hvad? Mads! Hvad er det? Hvor er du henne? Du har tippet mig wild 2 gange. Det var ikke mig. Det var det så. Nej, det var... Din synlige ven. Skal jeg lige programmere min knap igen til at skrive skråstreg kill Kenneth, og så enter? Jeg har sådan en knap på... Jeg har sådan en knap... Eller jeg har... Hvis man har Logitech mus, så kan man med Logitech's program, eller noget Logitech gaming software, eller hvad det nu hedder. Jeg skal godt lide at dræbe mig. Det er faktisk hans hobby. Jeg troede, det var din hobby, det er så at lave black market, som jeg skal smadre, eller hvad? Faktisk så... Du er din løgner.
Det synes jeg, altså, du ikke er... Det hedder lyvner, Kenneth, ikke løgner. Du er ekstrem bad cop nu. Du er ikke bare bad cop, du er ekstrem bad cop. Er det godt eller skidt? Lidt værd. Nå, vil du vise din base? Jeg flyver lige over til den. Flyver? Du må ikke flyve. Jeg mener, hopper. Kenneth, nu synes jeg lige, nu synes jeg rent faktisk lige, vi spiller survival. Ja, men det gør jeg også. Jeg har bare skrevet så fly. Kenneth! Damn you. Kenneth, stop så. Nu kan jeg ikke fly. Oh, shit. Pew. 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 Kom så sammen med en pil op. Pew. Pew. Oh, shit. Oh, du ramte mig. Pew. Oh, skulle du komme ind i din base? Piu! Værsgo, nu har du en lille pil. Jeg har ikke nogen fakler på mig. Og jeg er heller ikke smelt. Hvorfor ligger jeg her? Hvorfor er min FPS så lav, hedder det? Good question. Lad os lige sove. Okay. Jeg sover lige i hvert fald. Skal lige se noget her. Hvor du ikke derinde, jeg skulle. Det var... der, og så... og jeg har masser af plads. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Jeg bliver lige nødt til at ændre mig, så jeg har på her på. Ja, I må indskrive hvis min... sådan der, det må I lige undskylde for. Nå, er du oppe i din base, Kenneth, så vi kan vise den? Jeg skal lige finde nogle frø til min base. Kigge kisterne i vores... Jeg kan tage frø med til dig, hvis du gerne vil have det. Ja, du kan tage elevatoren. Jeg tp'er bare til dig, men jeg skal først lige have nogle fakler. They call me. Så, du må gerne tp og alt det der. Okay, jeg skal bare lige have lidt fakler her. Ja, og når vi en dag finder ud af at finde en hund, så skal vi nok... Ja. Informerer jeg om det, eller fortæller jeg det. Nå, jeg kommer nu med en masse træer til din base. Hvad? Jeg taler om frø. Ja, træfrø. Her, Kenneth. Nu skal jeg nok plante en masse træer for dig. Du våger. Plante. Sidder du og spiser? Ja. Lækkert. Hvad spiser du af mad? Hvilken slags mad? Bøf, kartofler. Hulrødder, løg og ris. Sådan der. Værsgo, her har du lige 4 til over, hvis det skulle være en anden gang. Yay, jeg får frø. Det er så svært at få fat i frø. Jeg ved det godt. Du burde virkelig takke mig over at give dig noget så specielt. Frø. Så voks. Er noget, man putter i håret? Hvad? Yeah, jeg skal høste den her mark igen. Yeah, høste mark. Der høster vi marker. Nu har jeg 4... jeg fik endnu en giftig kartoffel. Den skal være i min nye hus. Eller i min hemmelige base, hedder det. Det minder mig rent faktisk om noget, som jeg har glemt. Jeg giver 33 plus 58. Det kan du selv regne ud, det kan jeg ikke bruge min tid på. Hvor var det, jeg startede med at bygge min base ind? Tell me where it I built it. Der var det. Og det her bare roligt, jeg skal nok... Lige nu er jeg bare gerne at grave ud til det, den kommer ikke til at være så grim som den er lige nu. Nå. Min skal have sådan hemmelige koder og alt muligt jo. Nå. Kommer til at være mega nice. Okay. Yes. Hvordan vil jeg lave den? Hvad
Hvad tror du fortune på en skovl egentlig gør? Har du fået det? Ja, jeg har fortune 3 på min skovl, unbreaking 3 og efficiency EV. Jeg tror bare du får mere 3 eller nej, mere mere 3. Mere jord. Ja. Jo, måske sådan. Eller sand eller lær måske. Hey, ser du fortune? Nå, du er held, ikke? Jo, held. Jeg tror nok, at det var noget med, at engang gravede jeg i noget sand, ikke? Og så fik jeg lige pludselig noget glowstone og sådan noget. Er det en del af opdateringen, eller? Det tror jeg ikke rigtig er muligt, Kenneth. Fordi jeg gravede en hel del sand, ikke? Og så fik jeg bare en hel masse cobblestone. Du ved, sådan 4 cobblestone. Eller, det er meget, fordi man bare ikke har fået det i sand. Jeg tror bare, det er en måde på en anden server. Ja. Det er nok været uinteressant. hvad så? Hvad skal vi nu? Nu skal jeg lige have gjort sådan, der er højere til loftet herinde. Crafting bench. Nå, kan du fortælle lidt om din base, Kenneth? Hvad er ideen med din base? Den skal være bedre end din. Okay, kan du fortælle, hvad laver man så i din base? Overlever. Okay. Kan du fortælle andet? Nyder livet. Okay. Kaster ikke efter Messes hus. Du kaster med snebold, men nej, jeg kaster efter med ikke. Er du begyndt at bruge mine ting nu? Det er mig, der plejer at kaste med ikke. Altså, bare for grund af, at jeg en dag lavede en snemand, og tilfældigvis havde mange snebold på mig, betyder det ikke, at jeg kun skyder med snebolde. Nej, det kan selvfølgelig være rigtigt nok. Altså, den dag, man laver en snemand, har man også en hel del snebolde. Det plejer bare at være dig, der skyder med snebolde, og mig, der skyder med æg. Mm. Hvis jeg ikke husker helt forkert. Det synes jeg også. Skråstrej back in business. Skål. Så det er lige skål. Ja. Det er sådan noget, de siger til nytårsaften. Skål. Eller, de siger det på den der film der, som man ser. Den der, sådan så... Ser du den også? Ja. Åh ja. Ham der fulde mand, der bare falder over bjørneskinnet og alt det der. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Det er det ikke 80 års fødselsdag eller sådan noget? Eller 90? Det ved jeg ikke, men han drikker sgu en hel del. Ja, det skal det forestille i hvert fald. Ja. Altså, hvis det var vand, så skulle jeg godt nok på toilettet. Nu skal jeg bare lige tænke på det alkohol. Godt nok på toilettet. Det er ikke rigtig alkohol. Nej, men hvis det var altså rigtig vand eller sådan noget, ikke? Altså, så skulle jeg virkelig på toilettet. Hvis det var rigtig derefter. Vand. Min mark står i stor... hvad der? What? Min mark står i flor. Altså, jeg der ikke ved, hvad det betyder, så betyder det... Hvad betyder det, Kenneth? Spiser. Okay, det betyder, at han spiser. Nej, det betyder, at ens mark er klar til at blive høstet. Eller at man kan... Ja. Ja, det siger vi det lige for til... Det er forkert. Svært at optage og spille samtidig. Uintelligent, det vil sige, og så der var lige lidt fakta der. Hey, du skal ikke kalde seerne uintelligente. Okay. Nå, I er alle sammen så kloge. I er bare så kloge. I får sikkert 12 alle sammen. Hvad er der nu for karakterer? Det ved jeg ikke. Man plejer ikke at få karakterer. Eller det er ikke altid, man får karakter. Kenneth spiller er... Nej, ikke noget. I'm just making fun, because I'm on my own run. Okay.
Okay. Mads, har du det godt? I feel great. I feel good. Cause I'm dancing in the wood. Okay. Skal vi lave noget lidt mere interessant? Jeg har en høballe. Ved du, hvad det betyder? At din balle er lavet af hø? Nej, jeg har en høballe. Ikke en høballe. Ja, sådan en. Vent lidt. Hey. Hvad tror du, der er forskel på dem egentlig? Altså, jeg ved godt, der er forskel på, hvad man mener. Man tror, der er forskel på, hvordan det staves. Det tror jeg ikke. Men det tror jeg nemlig heller ikke rent faktisk. Og jeg er lige kommet i tanke om en skøn idé. Din mor? Nej. Åh, men den passede perfekt. Ja, den passede faktisk ret godt, desværre. Mit navn er Bob, og dit er Paul. Og ved du hvad, du er en kæmpe skåler. Det er jeg ikke. Hvad er det, jeg synger, mens jeg gynger? What? Hey, Mads. Skal jeg egentlig tage det provokerende, når Sepp, nej, når vi synger til morgensang, ikke? Og hver eneste gang, vi synger den der, min tak, min skål og min spade. Så hver eneste gang, vi siger min spade, så kigger Sepp på mig, som om jeg var hans spade. Altså, skal jeg blive provokeret af det? Det ved jeg ikke. Kan vi snakke om det på en anden tidspunkt? Okay. The private life, you know, it's kind of like... Wow, hvor er det flot. Men bare ikke så flot som mit hus. Hvad er flot? Det der, du har lavet. Jeg tror bare, du har lavet i den grim hytte, som du plejer at gøre. Og hvad kalder du så din, hva'? En pæn hytte? Ja, faktisk. Det gør jeg også. Nå, Men du burde måske arbejde på at lave en elevator op i dit hus, i stedet for med redstone. Det vil se lidt pænere ud, i stedet for med vand. Men, nej, jeg er ikke så sikker på at lave en redstone elevator. Nej, men jeg har fundet ud af, hvordan det havde en. Jamen, jeg har fundet ud af, hvordan du kan lave en, som rent faktisk er sikker, og som skubber dig sikkert tilbage. Okay. Ja, okay. Det er bare fordi, at hvis vi ikke har optaget det, der er sat ind på YouTube, der hvor vi dør flere gange på grund af en dum redstone-elevator. Og bliver bandet på grund af en dum redstone-elevator, faktisk også. Det prøver du, fordi du prøver at dræbe ham med den redstone-elevator. Nej, jeg gjorde ej. Nej, men okay, du prøvede. Vi fortæller en lang historie kort. vi besøgte en eller anden på en server. En eller anden Irons venner. På. Som, ja. Ham besøgte vi så, og han havde sådan en... redstone-elevator. Yes. Og den var... Det var bare sige mega fantastisk. Så tog man den op, og så, ja, så røg man bare op. Så skulle man huske at gå fremad, og hvis man ikke gik fremad, faldt man ned og døde. Smart nok. Der var to huller, og du skulle lande i det ene hul, for ellers så døde. Kenneth. Nå, nej, det skulle du kun miste døde lidt. Og så, den ene gang var jeg i gang med at skrive det, de skubbede mig. Og så var der sådan, så kom vi op, endelig op, ikke? Og så var der sådan en creeper deroppe. Yeah. Eller, og så blokkede jeg elevatoren til, sådan at creeperen ikke skulle springe ned af elevatoren i luften. Så kom ham der manden, som så ejede elevatoren op, og så kunne han ikke komme op. Så var han lige ved at falde ned og dø, men heldigvis landede han noget vand. Så blev han mega sur, sagde det til ejeren, og så blev vi bændet. Ja. Mads, jeg tror ikke ejeren ser det her. Jeg tror godt, vi kan fortælle sandheden. Hvad? Du ved, hvad der rigtig skete. Det var jo, hvad der rigtig skete. Altså, jeg ved ikke, hvad din version jeg er. Jeg ved godt, du prøver at dække over det, men... Allo, vi har mistet alle vores ting. Hvad har vi mistet alle vores ting? Nå, men... det, der rigtig skete, var, at vi blev sure over, fordi vi døde. Og, ja... Det var måske, hvad Kenneth troede. Ja, men jeg ved med Mads klipper det herude. Okay, lad os så høre din historie, Kenneth. Hvordan opfattede du tingene? Det er meget pædagogisk at gøre sådan. Nej, kender du det? Det gider faktisk ikke høre. Bare roligt. Okay. Jeg sagde det jo. Ja, Mads var sur. De har stjålet nogle af hans diamant tools. Han blev sur. Han tænkte, han skulle have deres egen medicin, så snart han kom op med elevatoren. Så han kobbelstod for, så han ikke kunne komme ud. Og ja, han overlevede. Så ja.
der fik en revenge på os, og fik os bandet. Det var Kens version. Oh shit, du må ikke dræbe mig, Mads! Du må ikke dræbe mig! Machine gun! Det var faktisk din demand. Hvad laver du? Har du lige slået mig med bone meal i hånden? Ja. Det er ikke klogt. Nu skal du smage far. Nej, skal du ikke. Hvor jeg vil ikke smage min far. Jeg er ikke sikker på, om du overhovedet vil smage din far. Nej, jeg tror faktisk... Edderkop. Kenneth, dæk mig! Hvorfor skulle jeg da prøve at dræbe mig? Den er faktisk efter til dig. Den er efter dig. Der er en, der ringer. Optager. Jeg skal nok hjælpe dig. Undskyld, jeg kom til at ramme dig. Nej, det gør jeg ikke. Jeg sigter efter den. Jeg ramte den. Jeg skød den. Headshot. Boom, headshot. Boom, headshot. Der er blevet overpowered skeletter forklædt som mennesker. Med Yoshi-skin. Maybe if you were a poo, I would poop you in the loo. What? Du er klam. What? Sådan der. Ja. Yeah. Enter. Enter spam message. Dude. Yeah, buddy. Nå, Kenneth, hvad har du lavet på din hemmelige base? Eller base? Jeg har lavet en mark. Og indtil videre har jeg bare lagt en kiste og et værktøjsbord. Jeg tænkte mig, at jeg skal have et soveværelse med mine flere kister. Og måske en altan, hvor jeg bare kan sidde ned og nyde solen. Mhm. Og så er der så mine store planer og onde maskiner til at dræbe kæven. Nej, det mener du ikke. Laver du fis med mig? Det gør du ret tit. Man ved bare aldrig, hvornår det er sat, og hvornår det er bare en joke. Nogle gange er det bare en joke, andre gange, så er det bare... Jamen, fordi... det var ikke en joke, Kenneth. Dø! Det kender jeg ikke noget til. Eller gør jeg? Hvis det gang Mads har fået en chance noget, så går han hen til mig og siger, hey, Kenneth, hvor meget skal det her lige? Vent! Kenneth! Jeg vidste ikke, du havde så lidt liv. Kenneth died. Check from Mads. Hey Kenneth, jeg vil smage mit maskingevær. Au. Har du lige slået mig? Ja. Nå, ja. Så slapper jeg dig med vandmelon. Au. Vil du have noget bøf? Værsgo. Nej, hvad er bøf? Au. Vil du have noget rigtig bøf? Spider eye attack. Tak. Jeg har brugt den til potions. Damn, jeg fik den ikke. Yes. I think. Au. Bøf angreb. Har du fik den? Jeg fik den. Du skal ikke slå mig mere. Jeg havde mit maskingevær. Pum. Oh shit. Pum. Ved du, hvor mange pile jeg har spildt på dig i dag? Ekstrem. Piu. Nu skal du væk. Jeg skyder dig ned, Kenneth. What the fuck? Hvordan døde du? Døde jeg? Damn. Du slår mig ikke igen, okay? Nej. Kenneth, stop så! Vent, er der kommet zombier ind? Jeg tog lige ting. What? Hvordan? Jeg blev one-shotet af en... Det blev jeg også. Shit! Hvad er du på det diamantsvær, mand? Har han taget mit diamantsvær op? Ja, det så lige gå med det. Shit. Okay. Jeg gør sådan, den ikke går, og så går du over og nakker den bagfra, okay? Jeg skal lige have et træsvær. Den bliver bare ved med at nakke mig. Jeg kan godt lide, hvordan vi bare... Det skal bare... Skal vi også dreje home? Så kommer du... Der er også en creeper uden for min base. Du skulle også bare lige pludselig begynde at slå på mig i min base, var Kenneth? Kom der bare en zombie og dræbte dig? Ja, og så samlede den mit diamantsvær op, og så nu dræber den os begge to. Men er det bare mig, eller mange ting bagved dig? Rigtig mange! Alt for mange. Og hvor blev zombien af?
I got the stuff. Let's go. Har du lige skrevet skråstrej butcher? Nej. I'm back, baby. Du har ikke min diamantsvær. Hvor er min zombie henne? Åh, men hvor fanden bliver det din diamantsvær af? Det kan jeg ikke finde. Er din andre diamant? Jeg har fundet den! Nu dræber jeg den. Jeg dræber den med din pickaxe. Giv mig så mit diamantsvær! Faggot. Som brugte du lige min økse? Ja. Au! Nu tager jeg, hvad der er ret. Den dræbte mig! Du har taget min økse, Kenneth! Den har taget min økse! Hvad er galt med dig? Kan du ikke for én gang skyld bare lade være med? Nå, hvad har jeg nu på mig? Nu har jeg mit glas. Jeg har også din hat. Skorstøj hat. Åh, skorstøj hat. Jeg skal op og have de tingene deroppe, men jeg har ikke... Dør du nu igen, Ken? Oh, fuck. Oh, shit. Oh, damn. Oh, damn. Beep, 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 beep. Skal jeg ikke bruge min hakke? Giv mig, giv mig. Nej, nu døde du igen, nu nåede jeg ikke at få mine ting igen. Jeg ved, at de tager dine ting og angriber igen. Nej, I skal ikke angribe mig. Kan jeg give mig så mine ting? Beklager, jeg kommer nødt til at gøre det på den hårde måde. Jeg har det ikke. Hvornår kan jeg slå dig? Ja. Nå ja, jeg har dem faktisk. Ja, det er lige det. Værsgo. Tak. Og det der er også mit. Hvor er mine ting hen? Højst sandsynligt de der, når det er også min bue og mine bøffer. Her der er nogle af dine ting. Hvorfor har du så meget stone brick? Nej, det er mit stone brick. Ah! Det er mere rig. Nej, åh, det er overlede. No problemos. Ja, jeg har din pickaxe her. Og en pressure plate til dig, og den her er vist også din, og jeg tror også halvdelen, det her er din, det er jeg tror, din, det er din, og det er det din, det er din, og den her er din, det her er din. Det er din, det er din, det er din, det er din, din poison potato, det er din. Yeah! Det er din. Det er din, det er din, det er din. Det er din. Det er din, det er din. Det er ikke min. Nu er min. Så. Tog lige dine ting. Hvad tog du? Ikke noget som helst andet end de her ting her. Det er vist også min, den der. Du har bare OPI-nummer. Nå, men jeg tror, jeg får lige lavet klar, så jeg kan bygge noget mere interessant på min base her til næste gang. Og så er der vist ikke så meget andet end at sige, tak fordi du så meget sammen. Minions og Kenneth spiller ud. Ses en anden gang. Glem ikke at give en like, hvis du kunne lide videoen. Og husk at subscribe, hvis I gerne vil holde jer op. Opdateret på min video om PS, jeg uploader dagligt. Skal vi se, om vi kan nå 100 like eller noget i den retning? Nej, kom nu, folk. Kom nu, folk. Kenneth, jeg får måske max sådan 20-30 views på mine videoer på sådan 2-3 uger. Kan I så ikke give flere likes? Okay, folk, det vil så betyde, at I går ud af jeres, laver en ny YouTube, og laver nogle flere likes. Jeg tror bare, skal vi prøve at se, om vi kan få 2 likes? Det ville være rart. Som en start i hvert fald. Jeg spiser en kylling. Haps. Nå, tak for du har taget. Jeg skal nok give 2 likes. Oh shit. Nå, tak for at du har taget Minjørsi. Kendspiller ud. Ses en gang.